Mange mennesker har svært ved at tegne et perspektiv, fordi man skal oversætte et tredimensionelt objekt eller landskab om til et 2D-overflade, og derfor så skal man jo fortolke det her objektiv eller perspektiv. Til det er der nogle hjælperedskaber, man kan benytte sig af, nogle lektier, man kan benytte sig af. Den første, det er med et forsvindingspunkt. Den anden, det er selvfølgelig med 2 forsvindingspunkter. Den sidste, det er den svære, den hvor man har 3 forsvindingspunkter. Nu sletter jeg lige den her. Og ligesom før man starter med at etablere sin horisont, så har man 2 forsvindingspunkter, og det sidste forsvindingspunkt, afhængig af om man kigger op på noget eller kigger ned på noget, så etablerer man så sit forsvindingspunkt. Nu sætter jeg forsvindingspunktet oppe her, og på den måde så kommer jeg så til at kigge op på noget. Igen, ligesom før, hvor vi simplificerede vores form, nu er vi så helt nede, hvor det bare er en prik. Og så for den prik, der trækker vi så streger ud, således. Og igen, så forkorter vi så, hvor vi nu vil have vores størrelse på vores kasse, og så trækker vi så streger ud til forsvindingspunktet her og her, og til det sidste her og her. Og så sletter man så sidst sine streger, sine hjælpestreger, og eventuelt også sine forsvindingspunkter. Og på den måde har vi så tegnet en kasse med 3 forsvindingspunkter. Og så kan det faktisk ikke blive vildere end det.